Okay, alle sammen. I har jo altid så mange spørgsmål om EG Omega. Det kan gå fra helt små ting til helt store ting. Så nu laver vi en videosession her, hvor I kan følge med i, hvordan man ligesom bruger EG Omega. Først og fremmest, et rigtig godt spørgsmål, hvordan logger man ind? Du logger ind i EG Omega ved at sige, kom ind på forsiden via det link, du har. Her kan du logge ind, her kan du indtaste dit e-mailadresse og så dit kodeord. Det kan du gemme sådan, den husker det, at hver gang du kommer ind på den side, så vil den huske dit e-mailadresse og dit kodeord. Jeg tror måske, den husker det i et års tid, så vil den bede dig om ligesom at skrive det ind igen. Men på den måde kan du logge ind. Men lad os nu sige, at du ikke kan huske dit kodeord. Så behøver du sådan set ikke at gå helt i panik over det. Fordi du kan sign in med det her, der sidder Sign in with Office. Når vi trykker på den, så hvis ikke du har brugt den før, så vil der komme en boks frem lige her i midten af skærmen, hvor der står, at du skal acceptere det her med Microsoft. Når du trykker på den, så vil den begynde at load, og så vil den logge direkte ind på den her side, som du ser, jeg logger ind på nu. Det du logger ind på, og det du ser som det første, det er dit dashboard. Hvis ikke du kommer ind på dashboardet, så kan du trykke på EG Omega heroppe i hjørnet, og på den måde komme ind på dit dashboard. Alle dashboards for teknisk service, for teknikere, for hvem end der har fået systemet, er et standard dashboard. Det indeholder det her, som vi kan se forbrug, seneste kommentarer og seneste alarmer, som de øverste. Herunder har du største forbrugsændringer, det er elektricitet, fjernvarme og vand. Når vi kigger på dashboardet her, så har vi det her op, som er det overordnede forbrug, altså det er hele forbruget for hele året. Der kan vi se, at nu ligger det jo rigtig godt, fordi vi ligger her, vi er lige gået i 2026. Heroppe der viser den altså 2025 versus 2024. Så der har vi gået 2,9% op i strømforbrug, og vi kan se, at vores vandforbrug er gået 5% ned, og at vores varmeforbrug er gået 6,9% ned, og vores naturgas er gået 81,1% ned. Så det er altså her, I kan se det overordnede tal for hele Frederikshavn Kommune af de bygninger, vi har i EG Omega. Så kan I se seneste kommentarer. Altså, det er her, der bliver skrevet kommentarer på for eksempel alarmer, der bliver reageret på. Hvad kan problemet have været her? Det kan også bare være helt simple kommentarer, I smider inde på noget. Hvis I ved, der er sket noget installation af nye toiletter, eller jeg stoppede en vandhane, da den blev løbsk og brugte rigtig meget vand. Den vil så oftest komme på en alarm. Men det er altså under seneste kommentarer, at det vil komme frem. Så spørger I nok, jamen Mathias, hvordan laver vi en kommentar overhovedet? Jo, skal vi prøve at gå ind på det her. Vi går ind på Repslagvej 1. Her har vi altså set, at elforbruget det er meget stigende. Og det forstår vi ikke. Vi undersøger det. Vi har fundet ud af hvorfor. Fint. Så går vi ind på bygningen herinde, og så kan vi så se lokationens kommentarer. Vi kan også gå ind på noget, der hedder lokationshandlinger. Det er, hvis man ved, der er en handling, der skal ske, så kan man sætte en kommentar på det her i forhånd. Men det er altså den her lokationskommentar, vi skal ind under. Så trykker I på den, så får I det her felt frem, og så kan I trykke til for en ny kommentar. Herinde er de vigtigste ting, man vælger, det er, hvilken måler er vi på? Er det noget vand? Er det noget el? Er det noget varme? Vi er inde og kigge på elektricitet. Og så den anden ting, som er vigtig, I vælger her, det er altså, hvornår den her effekt starter, så hvilken måned er det, I har påset det her på. Og der kan vi sige, at det er i... Vi vælger bare lige den specifikke vej her, at det var altså i marts. Vi kan se, at elforbruget er stigende herpå. Så kan I lave en titel, det er også vigtigt, den skal man huske at save. Elforbruget er stigende. Og så ofte grundet en ny elbus, der lader. Det er problematikken her. Det er bare lige titlen, og så hvis der er en kort beskrivelse, I ønsker at tilføje, så kan I tilføje det her til. Når det er skrevet, så kan man trykke gem, og så vil den gemme det. Og nu har jeg lavet en kommentar i forvejen, så I kan ligesom se, at den ligger her. Meget simpelt, og en god måde ligesom at få de her kommentarer ind på, at vise, at man har reageret på ting, eller vise, at man ved, hvad der foregår i sin bygning. Det er så fint at skrive det ind her. Det var kommentarer. Så er der seneste alarmer. Lige nu er der jo opsat alarmer på alle bygninger med vandforbrug. Så hvis der kommer et konstant vandforbrug om natten, så vil der komme en alarm. Så hvis der kommer en pågældende alarm til din skole, og du kan se den her i forsiden, så er det vigtigt, at du går ind på alarmtypen. Det er her, du kommer ind på alarmen. Og der kan du se, okay, hvad er det, der foregår. Og her kan du gå ind og sige, okay, jeg går ud og undersøger alle toiletter og alt det her, som man skal undersøge. Så siger man, at undersøgelse er i gang. Det er så, når du begynder at undersøge, hvad det er, der er problemet her.
Lad os så sige, at du har været ude og undersøge, og du har fundet ud af, at det er et toilet, der løber. Så kan du sige, okay, jeg har fået en VVS'er nu til at komme og lukke toilettet. Eller vi har selv skiftet den her pakning. Så kan vi trykke undersøgelse er afsluttet. Og så er det ligesom afsluttet. Derefter trykker man der, og så trykker man rettetegn. Og så er det ligesom sat i gang. Nu sætter jeg lige tilbage, fordi der er ikke sket noget. Direkte på den her, der kan du også sætte en kommentar, så når du har løst en opgave, eller ikke løst en opgave, så kan du gå ind på kommentaren her og sige, jeg har løst opgaven, det var et toilet, der løb. Lidt ligesom jeg lige har vist jer her tidligere i, hvordan man laver kommentarer. Her kommer du bare direkte ind på kommentarfeltet, så det er lidt mere simpelt for jer. Det der sker, når det er, at vi ændrer den, det er, at statusen herude i forsiden, det vil altså gå over på det her med, at den er orange eller grøn. Grøn, som var ligesom, at det er undersøgt, og det er fundet ud af for løsningen. Den orange er, at vi er i gang med at undersøge det. Den røde, den viser, at der er ikke nogen, der reagerer på det her. Men det er på den her måde, I kan reagere på alarmerne. Og det er ekstremt vigtigt, at vi reagerer på de her alarmer, fordi hvis ikke gør det, så vil hele vores flow herude, det vil være rødt, og det vil bare skrige, at der ikke sker noget, og der er ikke nogen, der reagerer på det her. Så det er vigtigt, at vi reagerer på de her alarmer. Det er afdelingen med alarmer. Så har vi vores største forbrugsændringer i EG Omega på dashboardet. Når vi kigger ind i de største forbrugsændringer, så har vi el, vi har varme og vi har vand. Her er det ekstremt vigtigt, at vi kigger på ændringerne. Det den viser her, det er altså 24 versus 25, så den viser, hvordan det har ændret sig det seneste tid. Her kan vi se, at 66,1% er elforbruget stigende på Repslavevej. Det har vi fundet ud af, hvorfor det var på grund af den her elbus. Men det er det her, vi skal ind og kigge på. I skal vurdere de her tal for jeres bygninger. Okay, hvorfor er vores bygning stigende lige pludselig? Hvad er det, der foregår? Hvorfor sker det her? Det skal vi reagere på. Vi skal bruge kommentarfeltet til at kommentere på det. Vi skal reagere på alarmerne, der viser, at nu er der noget, der er ved at gå galt, fordi vi vil helst reagere, inden vi får de her tal. Hele vores mål med energisystemet er jo at reagere på, at vi ikke har forbrug, der stiger hele tiden. At vi ikke har at vi ikke har et toilet, der løber konstant. Eller at vi ikke har et ventilationsanlæg, hvis elvarmeflade er defekt, og vi bruger sindssygt meget strøm. Så det er ekstremt vigtigt, at I kigger dem her igennem. Det er faktisk noget af det vigtigste, I skal gøre. Det er dem her, og det er alarmerne. At I kigger det igennem, I vurderer det. Og tænker, logisk, er det noget, vi skal reagere på. Og hvad skal du så gøre, når du sidder her på dit dashboard? Hvad er det, jeg skal bruge? Hvad skal jeg kigge på? Jo, men først og fremmest, så kigger I hovedsageligt kun på de ting, der giver mening for jer. Hvis ikke I gør det, hvis altså der står, at I kigger på 121 bygninger, som er alle de bygninger, vi har i EG Omega, så kan I ændre det ved at trykke lige heroppe, hvor det står 121 bygninger, som vi kan se her. Der kan I trykke filtrere lokationer. Når I trykker på den, så kommer der nogle masse forskellige frem, vi kan vælge her. Men det vi skal ind under, det er den, der hedder rapporterings-ID'er. Når I trykker på den, så kan I vælge en organisationsrapporterings-ID. Derunder kan I vælge Team Midt, Team Nord eller Team Syd. Alt afhængig af, hvor I befinder jer. Nu prøver jeg at tage Team Syd. Sådan der. Så kan den se, at den er registreret, og der står til Team Syd. Derefter skal I trykke OK og gem. Husk at trykke OK og gem. Der vil den så gå ind og registrere det, og fint. Nu er vi på Team Syd. Så ser vi altså kun det, der er for Team Syd her. Og den vil huske det her lige meget, om vi logger ud, om der går flere måneder, før I logger ind. Det gør der så selvfølgelig ikke, men den vil altid huske, at I står på det her. Hvis I vil op og ændre det igen, jamen så er det bare helt samme metode. Gå ind og ændre det tilbage til, I vil se alt, og så kan I trykke OK. Så ser I alt igen. Det er den måde, I kan filtrere på jeres lokationer, og sørge for, at I kun ser det, I har lyst til. Det er også muligt under filtrering af lokationer, at gå ind og så sætte på, hvis I kun ønsker at se jeres bygninger, altså kun de bygninger, I er primært på. Så nu kan vi tage Anders Vangegaard her, og så tryk OK og gem. Nu vil Anders kun se de bygninger, der har relevans for ham. Og vi kan lige prøve at vælge en anden her. Henrik Kruse. Nu ser Henrik altså kun huset Bangsø Strand SFO og Bangsø Strand Skole, som vi kan se her. Så hvis I ønsker kun at kigge ind i det, der er jeres egen bygninger, dem I er primært på, så er det den her måde, I skal gøre det på. Og det er altså under vedligeholdelsesvirksomhed, vedligeholdelsesperson, og så kan I vælge den vedligeholdelsesperson, I skal have. Vil I gå tilbage til det normale, så igen trykker I på blank, OK og gem, og så vil I igen kunne se alle bygninger. Vi skal lige have den sidste fra os her.
Og OK. Sådan. Så ser vi 121 ud af 121 her. Så kan vi gå ind i det, der hedder rapporteringer. Og der er rigtig mange, der også efterspørger, hvordan kan vi lave en visualisering, der kun viser vores bygninger uge for uge. Hvis vi gør det, for eksempel har vi aktivhus her, det er Peter Åbys bygning. Og han vil gerne kigge ind i, okay, hvad er ugeforbruget hver uge, så jeg kan kigge på, hvordan det ser ud. Så går vi ind, og så vælger periodens længde, det skal altså bare være en uge. Og vi vælger timeforbrug, det er det mest synlige, pæne at kigge på, og det man kan få mest ud af. Der har vi altså en uge her, sammenlignet med den samme uge sidste år. Og det er super fint. Og hvordan gemmer vi så det her? Fordi nu har vi rigtig fin visualisering. Hvordan gemmer vi så det her til, at vi kan bruge det i næste uge igen, og i næste uge igen, og i næste uge igen. Det gør I sådan her. Oppe i højre hjørne, der er der en lille bogmærke, hvor I trykker på. Og her, der kan I navngive den for, i det her tilfælde, aktivhuset ugeforbrug. Så har I altså ugeforbruget for aktivhuset. Og den kan I så tilføje, så vil den ligge lige her. Og den kan I så også gøre delbar. Og når I gør den delbar, så vil den komme til at ligge lige hernede. Aktuelle delte bogmærker. Så aktivhuset ugeforbrug er altså nu et delt bogmærke, som alle andre kan kigge ind i. Og det vil altid ligge herinde. I kan se, at jeg har lavet en faktisk tidligere i dag, som stadigvæk ligger her. Men nu sletter jeg dem, fordi der er ikke nogen, der bruger dem her. Så hvordan laver vi den her visning? Jo, det gør vi på den måde, som jeg har vist med. Vi ændrer periodens længde, vi ændrer hyppigheden, vi ændrer periodestart, og vi tager en sammenligningsuge med den forrige år, samme uge, eller den forrige uge, hvis man vil det. Derefter går man op i bogmærket, når man er færdig med at lave alle sine indstillinger, så går man op i bogmærket og gemmer den med det navn, man vil have, og så er det fint.